Sune, vi er tilbage på Østerbro Stadion, og hvilken målfest? Hvordan ser du kampen? Jamen, vi har snakket rigtig meget om inden kampen, at vi skulle gøre det her til vores hjemmebane. Og ikke mindst, så skulle vi slå tilbage. Vi skulle vise moral som et tophold. Nu havde vi tabt i Brabrand, så skulle vi vise, at så tæller kun én ting. Og det er at tage den sejr og give alt, hvad vi har. Hvordan ser du første halvleg, hvor vi scorer nogle flotte mål? Jamen, vi lykkes egentlig godt med vores gameplan i forhold til, at vi har nogle positioner på banen, som gør lidt ondt på dem, og vi har snakket meget om nogle dybdeløb imod deres tremands midterforsvar, og det får vi skabt rigtig, rigtig mange gange. Heimer og Sjef finder begge to mellemrummet godt at få sat de andre op, og så er det selvfølgelig en fornøjelse, at vi får scoret af skarpe. Nu har vi jo en svær udkamp i Thisted. Skal der noget angrebstræning til i næste uge ved Jagbrænder? Jamen, jeg synes jo egentlig, at vi laver nogle gode mål og har nogle gode opspil, og så skulle vi måske lige have lavet en enkelt eller to kasser mere i anden halvleg, men alt i alt er meget positivt, så vi fortsætter i samme rille og forbedrer hele tiden vores spil, og så håber vi selvfølgelig på at gå over til Thisted. Tak for det.